altså. Det var sødt. Jeg tog alle det. Det var sødt. Hvor skal du altså nå? En af kjorde løbstrå. Lille syge unge her. Og nu skal du op i lungen. Men vi er sammen, mus. Men jeg går om 2 minutter. Nej, du skal ikke holde 10 pauser på vej. Kom så. Det er det, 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 det. Nu er vi ved at ringe til far for at ønske ham glædelig jul i Australien. En svar. Ej, han tog det ikke. Vi sidder alle sammen lige klar her. Ligger vi her på sofaen, hvor Bex hun er så sød og vil nusse mig. Åh, oh, det er godt. Hej Flintholm. Hej. Hey, du skal være så sød ligesom Bex. Ja, sådan der. Wow. Nu er det gavetid. Vi skal putte julegaver under juletræet. Til Jusse. Åh, oh, wow. Er det alle sammen til Jusse? Ja, hvad ligner jeg ikke lige? Prøv at se, hvor flot jeg har gjort gaverne og puttet alle mulige ting på. Jeg har... Wow, se alle de gaver. Er det alle? Nej, er det altså mig, der wow. Nej, vi skal læse mig først. Åh, oh, nej. Ej, hvor hyggeligt sidder jeg. Tæt lige fjernsyn, når kom i stemning. Hvad er det? Er der en pakke til ham, eller ja, hvad? Den der. Den brune. Ej, det er fordi, han kan dufte, at der er noget mad i, eller hvad? Det har skridsøger. Ej, der er skridsøger. Det er det. Åh, åh, Hugge. Det må du ikke. Du skal ikke have den her. Det er så nederen at være syg juleaften. Alle dage, så lige jul. Puh, hold bare dog. Jeg kan ikke stå sådan oprejst, så jeg kan stoppe. Men jeg skal se på, om jeg ligner et lig. Klokken er lige blevet 12, og jeg tænker at prøve at tage et bad. Det kan være, at jeg bliver sådan lidt mere frisk. Så håber jeg altså også bare, at I har en så dejlig jul. Hvad laver du, mor? Ja, det er julebord. Ej, hvor er det fint. Wow. Det er en flot du, mor. Hold da bare lidt, synes jeg. Ja, men det ser man jo ikke med alle de andre ting. Jeg er stadig meget dårlig, og de andre sidder og ser julefilm, eller vel, jeg ved faktisk ikke, hvad de laver. Og det blev bare lidt alt for meget at sidde derude, så nu har jeg lige lagt mig ind i seng lidt for lige at hvile mig. Jamen, motherfucker. Jeg er spændt på, om jeg kan spise noget af det. Vi lavede en masse forskellige ting her i går. Der er fedtebrød og sådan nogle chokoladesnitter. Se. Vaniljekranse. Wow. Wow! Det er en marcipan-nougat-rulle. Konfekt. Så vi har sådan noget havregrynskugle i går. To så mange af dem i går. Ej, nej, nej, nej. Den var dobbelt så fyldt, og Jos spiste dem alle sammen. Spiste dem alle. Så ulækkert. Sådan, Jos, ikke flere. De andre skal ud og gå en lille hyggelig tur. Jeg ved ikke, om jeg kan. Her var med hyggestokkerne. Jos, jeg er ved at gøre os klar. Så jeg skulle godt pakket ind med handskerne. Og jeg synes faktisk, både colaen og bollen hjalp lidt. Men nu må vi se, om jeg kan sætte op lige pludselig. Så skal vi ud og gå tur. Yay. Og det er bare skønt vejr udenfor. Altså, det er jo bare solen skinner for en skyfri himmel. Og det er så dejligt. Hej, Flynn. Hej, Flynn. Du ser lidt brun ud. Åh, du har også makeup på. Jeg lige... Jeg ser meget brun ud i det her hvide tøj. Det er fake. Jeg har fundet en lille juletræ. Det der skal det bruges til. Til servietterne. Ja. Så er vi kommet hjem, og nu skal vi prøve at ringe til far igen. Hej far! Glædelig jul! Hej, glædelig jul! Få os af i baggrunden! Er der blevet noget ris eller mig? Manden er kommet ud. Jeg har puttet den i flint. Hvor er den henne? Den er lige der. Ej, du har fået en fin rød kjole på. Ja, kjole og rød næsehue. Og rød næsehue. Det er løgn. Nej. Der er ingen internetforbindelse. Af alle? Hvad synes du om det? Ser det jo nu, det er derfor. Vi sidder bare alle sammen klar.
Hvad sker der? Hey, sådan! Det virker! Glædelig jul! Glædelig jul, Pia! Fra Disney. Det er en tankefilm. Det er, ja. I junglen. Tarzan. Ja. I der bestemmer meget. Ja. Dyr på glatis. Okay. Så er der rist eller mig. Jeg er virkelig glad. Tror du, den er lige her? Nej. Du får 30 sekunder, så går den videre til næste. De snyder. Ej. En æbe! Nej, hovedet er fast! Som sød! Ej, hvor er det så meget! Hvor er det? Så flot. Alt hvad man skal bruge, blush, highlighter, bronzer, det hele. Den er så gjort, så det kan ikke være den. Vel, har vi ikke været en TikTok på den her? Hugo! Det er til dig. Det er til dig, Hugo. Okay. Ej, hvor klogt. Ej, hvor de lugter. Jeg har godt nok grød i hovedet. Til Jus fra Kriser. Nå ja, og så var der sådan noget med, at jeg skulle åbne. Jeg skal bare lige være helt sikker. Pakken skal åbnes først. Hvad var det? Pakken, der skulle åbnes først? Pelle til åbnet, nej, fordi pakken skulle åbnes først for helvede. Var det ikke det? Jeg er så spændt på det her. En kniv. En. Hvad fanden er det? Ja. Du måske skal på vin. Vinsmagen i min skøn. Er det en vin inde i den? Åh, der er flybletter på. Nej. Nej, det er der ikke, det du. Nej. Til Portugal. Åh, oh, han er så vild, altså. Nå, for det. Bilåden til Porto. Ej, vi skal til Portugal. Ej, hvor er det sygt. Gider du i derhen? Vil du ikke spørge sådan noget? Der står også her. Åbn pakken først, og så må du læse kortet, og du skal åbne den helt op. Ikke kun gavepapiret. Ja. Hvis du nu ikke skulle forstå pakken, det er en tur til Portugal. Whee! Der er selvfølgelig også en boarding pass til mig, inkluderet i pakken. Fly til Porto. Super fedt hotel, ligner det i hvert fald. Tur til vinsmagning og en lille bådtur, hvor man kan se på alle vinmarkerne. Kun en lille kuffert, så ikke noget med at pakke stort. Og så selvfølgelig mit selskab. No. Og så er det tegnet også. Nej, og det er bare altid det, jeg gør. Så er det bare kun til tegn. Og jeg dør. Hvor græder jeg? Jeg tror, jeg er det. Kære Josefine, rigtig glædelig jul til dig, Christoffer. I er jo rigtig gode til selv at tage på ture og få spændende oplevelser, så det har været svært at finde på noget til jer to. Jeg har tænkt som en rasende og besluttet at give jer et weekendophold i Hamburg. Ej.
Jeg fik ikke lige lavet en afslutning, men jeg håber virkelig, I kunne lide vloggen. Og så håber jeg også bare, at I alle sammen havde en super dejlig juleaften.